Har du nogensinde stoppet op og undret dig over, at du er en falmende skønhed? En falmende skønhed, men ikke for mig. Have you ever stopped and wonder? You're a fading beauty, but not for me. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og det er Allan på den danske brumbas. Velkommen til. Det er fredag. Glædelig fredag til dig. Og du har sikkert allerede fået fri og sådan noget, men for mig er det stadigvæk lige morgen. Vi skal lige over det her. Hyrdel. Så ryger du sgu lige op i den her. Jeg har glemt kniven. Fandens også. Ja, men jeg kan ikke huske det hele. Lige nu, der har jeg bare trænet med at huske at komme afsted. Den er 41. Jeg har ikke engang hjelm med. Nederen, så er det faktisk ret køligt. Jeg vil så sige, hvis vi lige kan få lov til at tale også. Jeg accepterer mit nederlag inden for lyd. Det gør jeg. Nu gider jeg sgu ikke mere. Nu synes jeg, jeg har brugt rigeligt med tid. Jeg sad og arbejdede med det i går, og det ville bare overhovedet ikke, som jeg ville. Så det er altså bare et stort nederlag for mig. Det kan jeg lige så godt erkende. Hvad jeg så ikke gør, så bliver det her ude bare aldrig godt. Medmindre jeg investerer i det fulde program og fjerner ambient noise background sounds. Så skulle det gerne kun med min stemme i for, og ikke en ski anden. Og det er sgu lidt, det er lidt deprimerende et eller andet sted. Man troede, man kunne gøre det her skide godt med det udstyr, der er. Men grummelt her er enten for larmende, eller for rungende, eller for brummende, eller for et eller andet i den stil, hvor jeg bare sidder og tænker, ah, lorte lyd, mand. Okay, det er kraftedeme. Det var faktisk... De har været effektive, hvem du selv har lavet det hul der. Det var der i går, og nu er det ikke mere. Det var faktisk rimelig hurtigt dækket til, egentlig. Jeg synes egentlig, det kom et godt resultat ud af, hvad jeg kunne se igennem min isede rude. Okay, det er måske ikke lige de bedste omstændigheder at kigge på sådan noget. Ej, det burde man nok stå udenfor, og så lige køre foden henover. Slip, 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 slip. Ej, der er lige et... Der er nok sådan lige et trappetrin der. Ej, Brian, det kan da aldrig komme ud af fliser. Nej, det var fuldstændig rent i. Men der kan komme et højt... Noget, hvor du skal løfte benen meget høj. Meget høj løftning med den ben der. Jeg sagde i går, at jeg har aldrig nogensinde lavet så dårlig afisning. Jeg troede faktisk ikke var muligt, men jeg tror, jeg har lavet den hver dag. For det er ikke mit eget køretøj, og det er ikke min egen isskraber, så den... Jeg aner ikke, hvordan den fungerer, den der. Man skulle nærmest bare trykke hårdt på gummiremmen, og så ligesom om, så brugte man kanten derinde. Om på den anden side, der var sådan nogle buler ovenpå, så jeg forstod slet ikke konceptet i det. Men jeg kunne godt måske forestille mig, at det måske er designet til isfjerning, altså decideret is på forruden, eller et eller andet i den stil. Men jeg kan stadigvæk se, altså, vi dør da ikke. Kører ikke ind i nogen. Ham der er på vej ud over kanten, den bussemanden er. Det er farlig bussemanie. Og det er bussemanie. Ser det noget bedre ud den anden vej, der ser det noget mere visuelt synbart. Søbart. Jeg var på vej ud efter den første barn, så den vil jeg køre ud af hende, og så er der skolebørn. Og så må vi sgu se, hvad dagen den bringer. Det er trods alt tirsdag, der kommer nok... Det er torsdag. Der kommer nok noget mere arbejde, end du plejer at gøre. Så, eller en onsdag. Og onsdag, den kan man så ikke sige, at var ikke... Tak. Tak for lort, Überfürst. Ja, det er ham, jeg tænker på. Han, altså... Hvis jeg havde lavet planer i går, så lykkedes det ham fuldstændig at smage. Jeg tror først, jeg var færdig. Var det kvart i ni, var jeg færdig med at redigere og uploade. Ja, det synes jeg ikke var fedt. Jeg plejede at være færdig omkring 7-tiden på en god dag. Så det var lidt deprimerende. Men rigtig dejlig fredag til jer derude for susen da. I skal da så meget ud og feste og se familie og bruge penge og købe ind og hvad mere? Hvad skal I ellers mere? Hvad skal I mere? Hvad skal I ellers mere? I skal noget mere, skal I ikke det? Bruge penge? Ja, det er fordi, jeg tænkte faktisk lidt på den der det, blå avis og gul og gratis sådan noget. I skal ud og være privat købsmænd og sælge os. Hvad skal I ellers? Jeg ved det ikke. Det er weekend. Der kan jo ske alt muligt. Nogle af jer skal måske på et weekendophold i udlandet, og nogle af jer skal måske... Nogle af jer skal ligge på divan og bare have en maraton, og nogle af jer skal så åbenbart se Netflix. Har jeg hørt, at det er det sidste nye moderne noget. Det er sådan, de unge mennesker, de taler til hinanden, når de skal have noget på den dumme. Så siger man, kommer du over til Netflix? Ja, så er det åbenbart det her, de mener. Ja, jeg vidste det heller ikke. Jeg var også meget målløs, dengang hun begyndte at lege med mig. Kan du da lade være? Jeg kom for at se den der film der, den har jeg ikke derhjemme, mand. Så var jeg sur. Jeg synes, det er meget skægt. Det synes hun aldeles ikke. Nå, sådan kan det gå, når man ikke er passet på. Larm i bussen. Vi snakkes ved. Ses, når børnene de sætter af. Og godmorgen.
Har du nogensinde stoppet op og tænkt over, at du er en falmende skønhed? En falmende skønhed, men ikke for mig. Det er da smukt. Er det ikke smukt? Et eller andet sted, når man ser på de der totalt lækre babes, der var tilbage i skolen og sådan noget der, er vokset op og blev mor og fået morfigurer og alt det der. Jeg ved da godt, jeg har fået farfigurer, det er da slet ikke det, jeg siger. Men det beviser jo bare, at du kan være nok så skøn dengang, men du er en falmende skønhed. Det er sådan set bare det, jeg vil frem til. Jeg ved det godt, jeg har aldrig været lækker, så jeg kan ikke bruge mig selv som eksempel. Jeg sidder lige og overvejer mit svar på det der. Altså, jeg har jo været nok så lækker, ikke også? Men der er ikke nogen, der kan sammenlignes med, hvor lækker jeg har været, vel? Altså, hallo? Så derfor så er jeg bare et rigtig dårligt eksempel at bruge, så derfor bruger vi pigerne som skønheder, ikke også? Fordi vi mænd, vi er jo mere maskuline og hårde og sådan noget, ikke? Altså sådan noget godt. Det er jo drengen, der godt kan lide drengen. Slet ikke fisk, at du har lyst til. Jeg har aldrig haft så meget selvtillid, så jeg kunne bruge den slags mod mig selv, eller noget som helst i den stil, med noget som helst på. Så. Yes, sir. Jeg har samlet børn op, og jeg har kunnet jøbe og læse dem af, og nu er jeg meget dårligt sted at parkere, skiver skræk. Meget dårligt sted at parkere. Lige præcis. Hvordan fanden skal jeg se rundt om et hjørne? Altså, hvad verden lever du i? Du kan se der. Det kan jeg ikke. Jeg skal ikke til overhale i en blind vinkel. Er du sindssyg, mand? Det var en VIP-bus. Eller det hedder ikke en bus, det hedder en taxa, fordi der er taxaskilt på taget. Men de har ikke de der grønne nummerplader der. Timmy boy, ser du det her, så vil jeg gerne høre noget om det. Hvorfor kører I ikke rundt med grønne plader på måsen længere? Timmy boy! Timmy boy, hører du hvad jeg siger? Det er ikke sikkert, at du følger med længere. Det er også okay. Det skal du ikke være ked af. Det er fandme i orden. Men Timmy boy, hvorfor kører I ikke rundt med grønne plader, hvis du stadigvæk er blandt mig? Så vil jeg gerne vide det, for det undrer mig faktisk lidt. Der står taxa på taget. I har en nummerplade med nogle vis tal på, og det ved jeg godt, og nogle vis bogstaver. Det hedder reserveret til taxakørsel. Sådan så folk kan se, når det er en falsk taxa. Eller en pirat taxa, eller en taxa lookalike, eller taxa wannabe, eller et eller andet. Men nu er det jo så sådan, at den der dimstakker, den har ikke nogen grøn plade på. Den grønne plade er noget med, det fortæller om, hvem taxaejeren er, og hvad bilen, noget med bilen også, tror jeg nok det er. Eller det er bare røgnet ind under nummerpladen, ligesom alt muligt andet der. Fordi i dag, der kan du sådan set bare, der behøver du ikke engang den der, mener jeg ikke. Jeg mener, jeg har hørt, du kan parkere på en handicap parkeringsplads, uden at have handicap skilt i forruden, men handicap skilt er registreret til din nummerplade, så den følger bilen. Men det vil så sige, så har du et problem, hvis du er ude og køre med en anden en. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på, men jeg mener, jeg har hørt noget om det. Jeg har ikke hørt noget angående min bus, så det går nok. Jeg kører over tanker, den her den mangler tre streger, og der er 3 grader udenfor. Det er esbruderende godt nok kølig. Der var 10 grader i går. Var det i går aftes, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske. Jeg kan bare huske, jeg så 10 grader på et tidspunkt på speedometer. Jeg så 10 grader på instrumentbordet i går. Det må være det eneste sted, fordi jeg aner ikke lige, hvor jeg skulle se. Jo, kan jeg se det i telefonen, men hvis man ikke lægger mærke til det, eller tænker over det, eller bruger det til noget, så de steder, nå, lad os gøre det, se, hvad graderne siger i dag. Og så går man hjem på sin telefon, og så er der ingen grader, men så er der så åbenbart en, der har lagt en besked til i stedet for. Nå, det kan man se. Jeg var sikker på, at jeg havde grader på min telefon. Det har jeg så åbenbart heller ikke. Chips! Hvad skal jeg bruge det til? Jeg ved jo, jeg skal ud uanset hvad, uanset hvordan vejret det er. Om det regner, om det blæser, eller om det sneer, eller havler. Jeg skal ud, medmindre jeg hører noget fra firmaet i dag. Vi bliver hjemme, vi har været lige, bum, godt, så bliver vi hjemme. Vi har ikke været lige i dag, vi bliver ikke hjemme, bum, godt, ud at køre. Jamen, så er det jo sådan, det er. Altså, det kan jeg ikke gøre til eller fra på. Vi ses, når der skal køres 12 børn. Yeah! Når vi skal køre 12 børn, så ses vi igen. Morgen så længe. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til jer. Jeg har ikke den fjerneste i dag. Jamen, skulle du ikke have været ude og hente 12 børn? Jo, det skulle jeg faktisk. Skulle du ikke have været ude og hente 14? Turen. Jo, det skulle jeg faktisk. Men de har alle sammen aflyst, så nu kører jeg op og henter mine skolebørn. Og så er det sådan set det. For i dag. Det var da en fæsen lille tur. Ja. Yeah. Men nu synes jeg egentlig, det er okay kontra den dag, vi havde i går. Det synes jeg faktisk er okay. Men uanset hvad, så ønsker jeg i hvert fald dig en rigtig, rigtig, rigtig god weekend. Pas på dig selv. Og så nu for at gøre noget af det, der glæder dig, ikke? Hvis du ikke har tiden til det i hverdagen og sådan noget, så er det netop her i weekenden, hvor du må tage den revanche, der skal til for at tilfredsstille og glæde dig. God bil! Sådan. Så jeg er selvfølgelig blevet langt mere end færdig med at redigere, og har også kigget klippet igennem op til der, hvor jeg er nu. Så er det sådan set bare det her klip her, der skal, eller næste to klips, der skal redigeres til.
Det var da fandens det bister lorte blinklys aktivitet i gang i, røvler. Og gudjøme, om vi ikke er så heldige. At det kun var det ene spor, de kørte i, men de kunne stadigvæk ikke finde ud af en hytte, hvor der kører op på, op på skolen og henter børn. Og så ses vi senere. Samlet skolebørn op, og nu har jeg sat dem af, og så er jeg faktisk på vej hjem af. Jeg kan jo sådan set lige trykke ny tur herover, så er vi sikre på, at der ikke er noget der hos NT. Sådan der. Det var en blank tur til at starte på, eller køre til hjemzone, som de kalder den. Og så trykker jeg lige en gang til, og så fik vi lukket den. Jamen, så er der sådan set ikke mere for mig for i dag egentlig. Jeg må acceptere mit nederlag over for lyden, så vi går tilbage til det gode gamle, og så prøver jeg. Jeg lover ingenting, for det er 4.000. Men pointen er, at køber du et keyboard, så får du et program med. Og det her, det er et specielt design keyboard, der er designet til DaVinci Resolve. Jeg har et køretøj, der ligger klods op i min mås her. Nu havde du så travlt med overhæld, så overhæld da for helvede, mand. Idiot. Hvad fanden skal man så have så helvede travlt med? Han har lige overhældt den ene bil før mig, og nu ligger han op, og så fortæller ham, du kan godt passere. Så ligger den. Så trækker den. Jo. Men vi ligger så også på 85. Pointen er bare her, at du får det der fantastiske keyboard der, som jeg synes kunne være interessant. Men det kan også stadigvæk være en farlig ting, fordi så skal jeg til at lære hele setup'et, eller hvordan nøgler keys er lagt på det nye springbræt. Keyboard. Og det er jo ikke sikkert. Det kan godt være, at det tager mig noget tid, så tager det bare endnu længere tid om at lave en vlog. Og så får jeg det måske aldrig lært, fordi lige i øjeblikket, der er det vlogsene, der trækker. Det er dem, jeg bruger min tid på. Det er dem, jeg trækker på. Det er det, jeg tænker. Det er der, jeg gør det.
Det er det, jeg gør. Så jeg får ikke brugt ret meget anden tid i Da Vinci Resort. Stadigvæk 4.000. Ja, det var en slet penge bare for et tastaturbræde, ikke? Jeg tror, jeg var inde og give 1.200 for det tastaturbræde, jeg har nu, som gerne skal være klikløs i forhold til, når jeg streamer, men det kan jeg så høre, det er så ikke klikløs. Men det var nok det svageste af dem, jeg kunne finde. Altså, et svagt keyboard, hvis man kunne få det, så ville det være sådan et fra Apple. Altså, deres, det er jo sådan en form for knapper. Altså, der er ikke noget der i, som ligesom går hen og siger klik, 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 klik. Altså, det er jo noget af det, jeg hader ved allerflest streamere, det er, når de sidder der og spiller der spiller, det er jo ikke bare at høre det der klik, klik, metal, hvad de kalder det? Metalklik keyboard eller sådan et eller andet åndssvagt. Hun lignede eddermame i Yvonne hende. En gammel ungdomskæreste. Hende synes jeg faktisk en gang imellem, jeg ser temmelig tit. Men det er så ikke den gamle model, jeg ser. Jeg ser den unge. Det er hende, jeg har brændt ind i hovedet, jo. Nå. Pointen er bare, Da Vinci Resolve 4000 plus keyboard. Når du køber nogle ting inde hos Da Vinci, eller inde hos Black Magic Design, som faktisk er det firma, det egentlig hedder. Når du køber ting inde hos dem, så får du deres program med. Så det vil sige, så køber du et redigeringskeyboard, så får du et program med. Køber du et cinematic kamera inde hos dem, så får du et program med. Og det vil sige, at det er licensen på programmet. Selve programmet i sig selv koster 2200 eller sådan et eller andet i den stil, tror jeg nok. Eller også var det 3300. Og så for 1000 ekstra, så kunne jeg så få det her keyboard med. Det synes jeg et eller andet sted er en fornuftig ting, så får jeg to ting i stedet for kun én ting. Og samtidig, så det her program her, du har opdateringer resten af livet, for livet. Så længe Blackmagic Design eksisterer, bliver du ved med at opdatere. Og bliver du ved med at lave opdateringer dertil. Ikke? Så skal jo gerne have nogle penge til at køre skidt rundt. Men altså, jeg synes jo, det er lidt fascinerende. En investering for resten af livet, eller så længe firmaet lever, ikke? Men jeg tror ikke, det er nogen, der går ned lige i forløbet, fordi de klarer sig faktisk ualmindeligt godt. Og de bliver ved med at udvikle, og de bliver ved med at finde på, og der er ingen grund til at ikke gøre det. Jeg skal bare finde de 4.000, som jeg ikke lige står og skal bruge, eller står og tænker, dem har jeg, de gør gavn et andet sted. Fordi så kan jeg nemlig analysere min lyd og fuldstændig rense baggrunden. Det er, hvad jeg har fået at vide. Det er, hvad jeg har set. Og jeg må sige, jeg er lidt imponeret over det, jeg har set indtil videre. Så total respekt at have den af for det. Mit navn er Brian, og tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Tak for nu. Og rigtig, rigtig god weekend til dig. Jeg håber, du kommer godt ind i den og kommer godt igennem den. Og får lavet noget, som du gerne vil lave. Noget, som passer til dig og din personlighed. Og er du sportsidiot, så gå ud og dyrk noget sport. Er du afslapper idiot og har rigeligt at se til i hverdagen, så slap af. Har du børn? Ja, så klarer du dig selv. Jeg har ingen råd til dig. Vi ses. Tusind tak for nu. Møgen så længe.